på mig, Frederik. Jo, hvad fanden? Selvlysende lort, gå væk! Det er selvlysende lort! Det er selvlysende lort. Det er selvlysende lort. Det er ikke selvlysende lort. Boogie, boogie. Lad mig se på mig. Lad mig kigge på mig. Jeg får den i mit øje, mit øje. Gå længere væk, så tager den hele hovedet. Motherfucker. Lige med den skal jeg lige igennem til. Kom til. Dino! Mega. Selvom det er i mig, det er sorte høj. Prøv at se, når man smiler det her. Det her er sjovt. Fordi jeg det er min fars fødselsdag i dag. Jeg vil bare kigge på mig. Hvad gjorde du på, Frederik? Jeg vil have min pære. Mig, boble! Tryk. Dø! Jeg hedder Frederik, og han hedder Mette. Ej, jeg hedder Mette, han hedder Frederik. Hej, hej. Vi ses i morgen.